er vi tilbage med Peter Willemoes igen. Men herfra Rigtor Mange, det ligger stille her. Ja, og det er altså ikke fordi, der ikke kommer vand ind. Fordi et af maskinrummerne, der er hul, så er nogle strømmer vand ind. Men det andet maskinrum, det fungerer stadigvæk. Og der er brændt op i tårnene. Og der er radon og deres sensorer. Og de skal virke, for de kan opdage, om der kommer fjender og angriber dem igen. Så det er altså den vigtigste prioritet lige nu. Så maskinrummet, det må vente. De skal indstille deres våben mod det og beslutte deres skud og rent faktisk skyde på 20 sekunder, ellers bliver fregatten ramt. Det kræver et sindssygt godt samarbejde. Så derfor er der selvfølgelig også nogen, der skal sørge for, at der er skud i kanonen. Lige her om bagved, der er magasinet til kanonen. Det minder en lille bit smule om sådan en gammeldags seksløber her. Bortset fra, at der kan altså være 82 i det her magasin. Det er kæmpestort. Og så har vi fået lov til at hjælpe med at lade skuddene ind i det. De her kæmpe store granater, som kanonen den kan skyde med. Den skal ind og stå her. Og så derind, så skal man lige se, at den kan dreje frit. Og selvom de er virkelig, virkelig store, så er der en god grund til, at der skal være virkelig mange skud, fordi den skyder hurtigt. To skud i sekundet kan affyre. Det her, det er altså virkelig. Den er slut, og det har været en ret lang dag for besætningen her på fregatten Peter Willemoes. De har skulle træne og reparere skibet og slå en brand, samtidig med at de har kæmpet. Og det betyder, at vi har fået lov til at se den store kanon i aktion. Det er rigtig vigtigt for besætningen at træne på den her måde rigtig ofte, fordi besætningen de skal være klar til at rykke ud mod et hvilket som helst sted i verden på kun 5 dage. De har altså travlt, hvis de skal afsted. Men det her, det var også nok for i dag. Ha' det godt, til vi ses. Jeg er muslim, og i min religion, der er der noget, der hedder ramadan. Det er, at man faster i en hel måned. Og det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Må man ikke springe? Heller ikke med? Og helt vildt, hvor tørst jeg er lige nu. Jeg vil faste, fordi jeg vil være med i deres fællesskab.